Hej. Nico. Dagens tape. Og igen, som du plejer, så tager du ikke rester, men kun nye ting. Det er fantastisk. Sådan er det jo, ikke? Yes. Det er det nye. Ja. Nyt. Alle vores målmænd i klubben, de spiller med håndledstape. Og det gør de simpelthen for at undgå, at når, hvis de kommer til at skulle ud i en redning og laver et overstræk af håndledet, at tapen ligesom er med til at stoppe og blokere, sådan så at vi ikke kommer ud i en situation, hvor vi enten laver et brud i håndledet, eller laver en forstrækning af håndledet. Og de fleste keeper i klubben foretrækker at bruge den her ProfCare stretch tape, fordi den er elastisk, den er rar at have på, og den kan strammes godt op, og den er bred, sådan så man ikke skal ligge 500 omgange for at dække hele håndledet. Men den er heller ikke helt, altså den giver ikke helt så meget stabilitet som nogle andre ting man kan vælge at bruge. Og det kunne man vælge. Man kunne vælge for eksempel at bruge den her soft stretch tape fra ProfCare, som er en lille smule mere rigid. Det vil sige, at den stabiliserer en smule mere. Den har samme bredde, så den er samme behagelig at have på, men den er en lille smule mere rigid. Hvis man vil forstærke den yderligere, så kan man vælge, at, som de fleste keeper også gør, at bruge den almindelige sportstape, strapalen, og lige vælge den rundt om. Og skal den forstærkes yderligere, som Nico gør, jamen, så bruger man Supreme-tapen fra ProfCare, som er endnu mere rigid end strapalen. Så der er rigtig mange muligheder for keeperne i klubben i forhold til at lægge den her håndledstape, fordi den ligesom fordi at de her forskellige tapetyper, det giver en mulighed for at øge eller at sænke stabiliteten. Derudover, og det er måske meget vigtigt lige at nævne, så betyder det også noget, hvor højt op på hvor højt op på hånden man lægger tapen. Jo højere oppe, jo mere stabilitet. Men jo klart, jo længere man lægger den op, jo sværere det så også at bruge sine fingre osv. Så det er jo også en balance. Så derfor nogle gange er det en fordel at variere med tapen i stedet for at få en mere stabiliserende tape. Og man kan jo se, at Nico har gjort det 100 gange. Det kan godt være, at der er andre, der vil klovne lidt mere rundt i det. Ja, det behøver jeg ikke. Jeg har prøvet før. Ja. Og en forholdsvis meget, meget nem og hurtig tape at lægge, ikke? Jo. Så. Det tager 2 sekunder hver dag. Ja. Så er vi præcis. Klar. Yes. Super. Ud at træne.